Hej og velkommen til Naturteknologi på hovedet. I dag skal vi tale om energi. Energi er alt det, som gør vores verden levende. Det er lys, det er lyd, det er bevægelse og varme og en hel masse andre ting. Hver gang du selv gør noget. For eksempel hver gang du bevæger din arme, så bruger du altså en masse energi. Energi er altså noget, du kan have inde i din krop og bruge det, når du har lyst. Lidt ligesom et batteri. Energien i din krop, den får du fra den mad, som du spiser. Alt mad indeholder nemlig energi, som du kan gemme i din krop og bruge dig til at bevæge med, når du har lyst. Men faktisk så bruger du også energi, når du ligger helt stille. Dit hjerte. Det pumper nemlig væk, Og du trækker også vejret med dine lunger. Og faktisk så bruger hjernen rigtig meget energi til at tænke. Ligesom du skal bruge mad for at få energi til at bevæge dig, så skal biler også bruge energi til at køre. Men i stedet for mad, så bruger biler altså benzin eller diesel. Man laver bilens brændstof, altså benzinen eller dieselen, fra olie, som man pumper op nede fra jorden af. Olie er rigtig god til at bruge til brændstof, fordi den har nemlig rigtig meget energi i sig. Meget mere end den mad, som vi spiser. Det er derfor, at man kan fylde benzin eller diesel på en bil, og så køre rigtig, rigtig langt, før man igen skal tanke bilen op. Også selvom bilen vejer rigtig meget, og der sidder mange mennesker inde i bilen. Der findes mange forskellige typer af energi. Men dem, som i skal lære noget om, det er bevægelsesenergi, beliggenhedsenergi og varmeenergi. Det er nogle lange ord, men det er faktisk ikke helt så svært igen. Bevægelsesenergi. Det er noget, som alt, der bevæger sig, har. For eksempel, når en bil kører fremad eller tilbage, så har den altså bevægelsesenergi. Bilen bevæger sig altså. Når bilen så stanser igen så har den altså ikke nogen bevægelsesenergi, mere varmeenergi. Det er noget som alt på jorden har, også det som er lidt koldt. For eksempel så har et bål rigtig meget varmeenergi, mens radiatoren hjemme i stuen den ikke har så meget varmeenergi. Beliggenhedsenergi er den sværeste. Og for at forklare den, så skal vi altså op i luften. Et fly som er højt oppe i luften har altså rigtig meget beliggenhedsenergi, netop på grund af, at den er så højt oppe. Hvis flyet nu styrter ned, så kan I godt forestille jer, at det bliver helt knust. Det er fordi, det var så højt oppe. Det siger jo sig selv. Hvis flyet derimod kun fløj et par meter over jorden, altså cirka min højde, så når det styrter ned, så vil der nok ikke ske helt så meget med det, som hvis det var helt oppe over skyerne. Faktisk så vil det nok kun få en skramme eller to, hvis det styrter ned for et par meters højde af. Og ud fra det, så kan vi altså konkludere, at jo højere noget er oppe, jo større beliggenhedsenergi har det.